klasser, Nordier og retter. Vi sagde det var, i dag der skal vi lave en klasse Clanslet upgrade. Og vi har lavet upgradet i en af de tidligere videoer, men nu vil Noddy lige angribe her. Og bagefter så vil I se et replay af mig, som bliver angrebet. Først nu er det Noddy, der skal angribe. Nu kan vi se, om man kan finde en base. Og som I så i sidste video, så er det altså godt at få guldet og sådan noget. Det er altså godt at gøre. Eller den video, der kommer efter den her. Det er i hvert fald sådan Noddy, der er angriberen nu. Og så kommer han lige til at... Det sker nogle gange, så næsten nogle vokaler, men vi går ikke op i vokaler. Ligesom at gå ned i vokaler, det der. Så det har jeg nu tror snart, jeg finder en. Tror jeg også. Men ja, der kommer en lige om lidt. Men altså, det der i gamle dage, da vi kun gik op i vokaler, der var det ikke godt, hvis man kom til at trykke forkert på grund af, så... Jeg kommer til at gå forbi en. Det er lige meget. Det ved lige meget. Det kan man også se, det når man kommer til at gå forbi en. Det er jo heller ikke særlig godt. Nu prøver vi lige at finde en her. Det er faktisk ret nemt at finde nogen her, når vi går ned her i sølv. For i grund af oppe i guld, der ligger de mest inde i tankene. Men her i Collectors, altså dem der laver det, det er der hvor det er altså der hvor man får det der. Den til at gå 162 elixir og 100.000. Så den tager Noddy. Han starter der, kan du se med der, så starter han. Og det er så godt at angribe med fuld gobling på grund af. Det er så godt. På grund af at gobling, som I ved jo, gobling de går efter guld og penge. Så hvis man går efter guld og penge, så skal man angribe med fuld gobling. Og nogle lynspil, som kan flække motoren og sådan ranking. Og eventuelt hvis I har en dronning, som I også kan tage med. Her er Noddy, som tager på banking, og han er jo god. Han skader meget, og når de kommer ind for muren, det der, så er der gobling bagved på grund af. Det er en god taktik, hvis man har på banking, også hvis man har Asher, altså dronningen, ikke? Så er det endnu bedre. Og så er der 2 heroes, der kan få dem. Som man kan se her, så Noddy har brugt alle sine mænd. Han har ikke brugt nogen af spilsene, men det kommer han ikke til at få brug for, på grund af at han har fået virkelig meget. Men han gør det alligevel. Der. Det var det angreb. Og nu skal vi se, hvor jeg er blevet angrebet. Stjålet var lige her med den nye base, som jeg har fået. Så nu kan vi se, hvor jeg bliver angrebet her. Jeg tager det zoomer lige ud her. Det starter med, at som I kan se, så er den barbar der prøver at få nogle ting ude fra. Så angriber han lidt herover. Og så barbaren der er der stadig, men han angriber herover. Han prøver at komme ind fra den her side. Her så prøver han at bruge nogle wallbreakers, murbrækkere, men han kan ikke komme igennem på grund af min mur for stærk. Og se, han prøver at få den lille af mur på grund af, at jeg har så god mur, og det er godt at have mur. Så kommer han så, kan I se der, nu bruger han fuld kæmper, han bruger sin heatspil, når han kommer derind. Tager han nogle bueskytter her, bare lige for at få det yderste. Så kommer der kæmper, og som I ved, de går kun efter defense, og det er derfor, at de ikke er så kloge, og så splitter de sådan derop, og ja, så bueskytter, han bruger endnu flere bueskytter, og nu bruger han altså goblins, for han prøver at komme ind til Dark Elixiren her, og nu kan I se, om han gør det. Ja, som I kan se, så kan jeg allerede røbe, at han kommer ind til Dark Elixiren, men det eneste, han når på grund af den der motor der, den er ligesom virkelig vigtig. Se, så får de Dark Elixiren desværre med goblinsene. For de 400 Dark Elixir, der omkring 396. Men prøv at se, og så motoren der. Det er motoren, og han tror ikke på, at han kan, og det tror jeg heller ikke. Og derfor så, her, så kan vi se, han prøver, og han kæmper, og kæmperne kan. Men til sidst så overgiver sig han så på grund af, at han tror ikke, han kan vinde. Det var det angreb.